Godmorgen alle sammen. Simon han vidste, at jeg skulle blogge i dag, så han har sat kameraet frem sammen med min vanddunk og min vitaminpiller, som jeg skal huske. Vildt sødt af ham. Så nu går vi altså i gang. Jeg har lige stået og facetimet med Amanda, mens jeg har gjort mig klar. Vi har lige haft dagens catch-up. Der kan ske så meget på 24 timer, at vi kan snakke i en time hver morgen om det. Og ellers så skal jeg egentlig bare lige til og i tøjet, fordi min veninde kommer her lige om lidt, og så kører vi altså sammen ind til byen, hvor vi skal spise noget morgenmad. Så det er bare en mega hyggelig start på dagen, og så kommer der en hemmelig gæst senere. Det skal nok blive mega hyggeligt. Der er simpelthen en, der kommer lidt langvejs fra, og så skal jeg altså være sammen med hende i eftermiddag. Men i hvert fald så har jeg bare en mega hyggelig dag foran mig, så jeg håber, at I har lyst til at følge med. Så er jeg hoppet i dagens outfit, og det er altså de her jeans. Jeg har købt dem i Karma til seriøst bare 80 kroner. Det er et par pieces jeans, og de sidder bare super godt her på mig. Så har jeg lige sat det sammen med denne her lille cute sådan cardigan. Den er fra New Look, og jeg har bestilt den her inden fra ASOS. Så er jeg selvfølgelig også dagens smykker på, og de er jo som altid fra Vipholm, hvor jeg også har en rabatkode indtil, som I kan bruge. Jeg skal nok lige smide link og rabatkode osv. ned i beskrivelsesboksen, så I kan hoppe direkte derind og kigge. Men nu har jeg sådan set lige gået sådan og fået gjort huset salgsklar. Det skal nemlig fremvises her i eftermiddag, og det er sådan helt skørt. Jeg tror, jeg lige tænker, om jeg har glemt at få ringen på. Hej venner, jeg hopper altså lige ind her, fordi det var meningen, jeg ville nå at filme det her i går, men jeg havde så travlt med at komme ud af døren, så det nåede jeg simpelthen ikke. Men derfor skal I altså ikke lige snydes for at se, hvad jeg har fået ind af døren. Det er nemlig en pakke fra Sif Jacobs med nogle virkelig flotte ting. Prøv lige at se den her farve. Jeg ved ikke sådan, om I kan fornemme det, men den er jo virkelig blevet vild med den her bordeauxrøde. Så jeg vil egentlig lige hurtigt vise jer de her smykker fra Sif Jacobs, som jo også forhandles hos Vipholm, hvor min rabatkode jo indtil også gælder, så det gælder altså også på de ting, I ser her. Jeg har lige pakket de forskellige smykker ud her, og det her, det er altså øreringe alle sammen. Den her model og den her er den samme, bare i to forskellige størrelser, og jeg elsker det her helt simple look. Så kan man jo have dem her på sammen, hvis man har flere huller i ørerne. Og så er der altså også dem her. Der er altså også de her små sten på, så det kan sådan lidt ekstra, men så kan jeg egentlig også godt lide, at de også sidder sådan lidt tæt ved øret og ikke er sådan mega store. Det er i hvert fald sådan noget nyt noget, jeg er begyndt at være ret vild med, at det sådan sidder lidt mere til. Men det er jo som sagt bare rabatkoden Louise Marlene 10, som giver 10% rabat inde hos Vipholm. Og koden den gælder altså både online, men også i deres butikker, som de jo har ud over hele Danmark. Men jeg linker jo som sagt ned i beskrivelsesboksen. Og så tilbage til resten af videoen. Nå, men vi skal simpelthen have en fremvisning af vores hus, så det er bare vildt spændende, og nu har jeg fået min ringe på. Sløjferingen her spørger I søst også så meget ind til, men den er altså også inden for Vipholm med kollektionen med Julie Elgård. Men jeg linker lige det hele ned, og nu føler jeg, at jeg går og snakker om to ting på samme tid. Det er måske også lidt forvirrende. Men ja, vi skal have en fremvisning af vores hus, og jeg tænker lige, at jeg kan fortælle jer noget mere senere om alt det, fordi nu skal jeg virkelig til at skynde mig afsted. Min veninde er nemlig kommet. Aldrig har vores hus det nærmere været mere opryddet. Jeg har også lige fjernet noget af legetøjet heroverfra. Så må vi jo se, hvad de siger til det. Jeg skal også lige have fjernet den der. Jeg skal lige ud i skuret, og så skal jeg fjerne de her ting. Men ja, ellers så er det altså bare ready. Nu efterlader jeg altså det her. Og så er det altså det her, der bliver vist frem. Nu har jeg ikke mulighed for at gøre mere ved det. Jeg har lige sat det her ud. Det synes jeg ser lidt hyggeligt ud. Man vil jo gerne vise det frem fra sin bedste side. Så det er altså derfor, vi lige har sådan prøvet at fjerne lidt ekstra ting og sådan noget. Selvom det bare er en fremvisning til nogen, som... altså, vores hus er jo ikke til salg. Det er jo sådan set det, der er. Ikke sådan lige umiddelbart. Men nu skal det altså fremvises alligevel, fordi vi jo går med lidt salgstanker. Det er bare ikke lige noget, vi sådan har rykket så meget på. Og så kender vi en ejendomsmægler, som snakkede med nogen, der gerne ville flytte hertil. Og så sagde han, at han kendte måske et sted. Så det er altså dem, der skal se det i dag. Nu må vi se, hvad de siger, om det overhovedet kunne være noget, fordi de ellers ikke sådan har kunne finde noget her. Så det er egentlig historien. Jeg håber, det giver mening. Men nu sidder jeg altså i bilen med Claudi. Hello! Vi skal nu spise noget morgenmad, og vi er så sultne. Så afsted med os. Jeg skulle lige have fikset det sidste. Og så skal vi altså ind og spise noget mega lækker morgenmad og drikke en varm kaffe. Det skal jeg i hvert fald. Så går man lige forbi sin gamle lejlighed der. Nå, Elina, hun sover altså videre. Hun faldt heldigvis i søvn i bilen, og nu har vi fået hende over i barnevognen. Og så går Claudi her og slæber. Vi skal nemlig lige over og sætte den af på mit kontor. Og så er de aftalt med en derfra, ham pedellen, eller hvad det er for noget. Viseverden, tror jeg, det hedder. Så er lige aftalt med Viseverden, at han lige kommer forbi og mødes med os, fordi jeg skal have en ny nøgle derovre, fordi han skiftede alle låsene i går. Så nu får jeg altså tre nye nøgler, i stedet for den ene, jeg havde. Så det er måske også meget rart. Og så sætter vi altså lige autostolen af derovre, fordi Simon, han skal
hente os, når vi skal hjem i eftermiddag. Så er der simpelthen blevet skiftet låse her. Kan du dufte? Hvad har duftet af? Det dufter godt. Dufter det godt? Mm. Jeg købte sådan nogle duftpind, eller det er den her fra H&M, som jeg har været lidt i tvivl om. Sublime Patchouli. Denne her duftolie inden for H&M Home. Måske lige rydde lidt op efter sig selv her. Show til det andet, ja. Vi er kommet herind på den lille smalle og har bestilt vores kolde grød. Den er så lækker, og så har vi fået en kaffe. Og Elina, hun ligger og sover udenfor, så jeg har hende bare lige på babyalarmen her. Og nu skal vi til at spise det her. Vi er så sultne, så det her det bliver mega lækkert. Overvej lige, hvor meget topping der er på. Det er så længe, siden jeg har fået. Jeg har også bakket den der karamel der. Mm. Ej, det er en god kaffe. Vi er da helt oppe at køre. Claudia og jeg, vi har sådan en lille kaffekort herinde, så vi har fået en af dagens kaffer. Det kunne jo blive bedre. Så er vi simpelthen tilbage på kontoret. Jeg har lige sagt farvel til Claudia. Og så har de talt med min hemmelige gæst jo. Så har jeg rigtig fået nye låse her. Nå, jeg er altså lige kommet herhen. Ej, jeg skal lige starte babyalarmen 2 sekunder. Hej. Hallo. Så fik jeg lige startet den her, fordi Lina, hun står lige udenfor og sover. Hun vågnede, da vi var inde og spise, og nu sover hun altså indenfor igen. Vi kører virkelig slående gode 40 minutters lurer. Jeg tror simpelthen bare, det er livet med en baby og faserne, de nu har. Men jeg tænkte bare lige, at jeg ville tage hen på kontoret her og vente, fordi det var lige et godt mødested. Gud, jeg kan lige åbne den her pakke. Jeg får lige åbnet den der pakke, som er til et samarbejde, jeg skal filme i den her uge faktisk. Jeg tror jeg har tid til det på torsdag faktisk. Jeg skal filme det på torsdag, men kan vi åbne den og se. Jeg er ret spændt på faktisk at se de her styles. Det er nemlig noget tøj, som jeg skal lave til en real, sådan outfits-agtig. Ej, nice. Okay, det her det bliver godt. Jeg tror også lige, at pakke det her ud og hænger op på bøjlen derovre, så de har sådan et bedre overblik igen. Så er hun her, venner. Så skal vi rigtig lige ud og tage imod hende. Nu vil jeg se, om hun kan finde det. Hej. Hej, Grete. Hej. Hej, hygge sted. Ikke godt? Jo, vi skal lige have jer med, venner. Så er Grete rigtig kommet langvejs, så er du jo den hemmelige gæst. Ej, er det hemmelige gæst? Ja, det kalder jeg dig altid. Ja, men kom indenfor. La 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 la. Du er speciel. På månen. Nu er hun på rundvisning her i lille Odense. Jeg er kommet til Odense. Og noget med Odense og mig, og jeg fatter aldrig, hvor jeg er. Altså, det er en så bøvlet by i mit hoved. Nu skal vi hen og finde noget kaffe og noget bolle med ost. Jeg er lidt i tvivl om, hvor meget jeg egentlig kan spise. Ja, du har det lige spist. Jeg har lige spist en portion, og jeg kunne ikke engang spise op. Nu skal Nat over have noget at spise. Jeg har ikke fået morgenmad, og jeg er hungry. Hvad siger du? Det her er et sted for mig, du har ret. Vi er taget herhen, sådan en forholdsvis ny café, der åbnede her i Odense. Og hver gang jeg har været her, også, så har jeg tænkt, at det her det var et sted for Nat og for Ralle. Jeg føler, det er sådan rigtig jeres. Hvad er der ved dig? Er de tommels op? Ej, jeg skal stoppe. Du er 30. Jeg er blevet sådan her, og jeg er blevet sådan her, og det er forfærdeligt. Nå, jeg skal have en B og så en M og så en O. Se, hvem der vågnede. Endnu en lille kort lur. Du vil bare gerne være med, ikke? Det var du hurtigt. Ej, er der kommet fugle. Ej, det er lækkert. Mums. Og jeg har fået min iskaffe. Den ser altså skruet. Jeg er spændt på din pande, ikke? Ej, ser det bare lige lækkert ud, eller hvad? Ui, der er nogen her, der godt vil have det. Yeah. Nu er vi simpelthen lige kommet herind. Skal vi have mig en lille kurv? Prøv at se. Skal vi hænge den der? Nu skal jeg finde gave til Caro, fordi hun stopper simpelthen hos mig. Hun skal ud at rejse, så nu laver jeg sådan en lille hyggelig gavekurv til hende. Skal lige på udkig efter mange forskellige ting. Se lige en gang, hvad jeg har fundet. Badekarret, venner. Det tror jeg altså, jeg skal have med. Til lige under 200 kroner. Og så har jeg også lige fundet denne her. En lille julekalender til Alma. Så er der sådan alt muligt pynte, halløj. Hårlæstik og hårspænder og sådan noget. Det føler jeg altså kunne være lige noget for hende. Der var også en Frozen og med Paw Patrol. Så gode ting, jeg finder her. Og kurven med tingene til Caro er tom. Ja. Vi er lige kommet tilbage på kontoret og skal til at lave en taste-test på de her dadler over på Nat kanal, så hvis ikke man har set hendes vlog, så kan man lige hoppe ind og gøre det. Den er 100p uden, når den her kommer ud. Jeg har fået købt nogle forskellige ting til Caro, og så har jeg simpelthen også fundet ting til mig selv og til Alma og sådan noget. Det skal jeg nok lige vise jer, når vi kommer hjem, men nu skal vi lige til at lave taste-test herovre. Så siger vi farvel og tak. Farvel, Hansen. Husk at kramme jeres venner og gode veninder. Så fik vi da også lige krammet farvel. Det gør det lige. Kommer snart igen. Ej, gør lige det. Ja. Vi har virkelig hygget os. Nå, men Simon han er lige ved at pakke barnevognen sammen derude. Så skal vi lige have hende her med.
Vi sidder i bilen. Simon han har hentet os. Min mor hun henter forresten Alma i dag, så det er altså derfor, hun ikke lige bliver hentet nu. Og vi skal faktisk ikke hjem lige nu, fordi inden vi skal hjem, der kommer fremvisning nu her i eftermiddag, så vi kan ikke bare tage hjem. Og så er det faktisk sådan, at vi lige skal ud og se på et andet hus imens. Det er altså ret spændende. Og det er et vaskeægte renoveringsprojekt. Og jeg kan lige så godt sige det, for jeg var sådan lidt, om jeg skulle sige det til jer, eller om jeg skulle sådan holde det hemmeligt, men jeg ved ikke rigtigt. Der er ikke rigtig nogen grund til at holde det hemmeligt. Jeg føler bare, det man sådan altid lidt gør. Men ja, jeg kan lige så godt sige det til jer, fordi der er ikke noget hemmeligt i, at vi skal kigge på et andet hus. Det giver også god mening nu, hvor vi har vores hus til fremvisning i dag. Så nu skal vi hen og kigge på det, og vi skal være der her om en lille halv time. Jeg er så spændt på det. Har du egentlig noget? Jo, så har vi så tommestokken, men har du læser med? Nej, jeg havde ikke troet, at vi ville lave hjem inden. Jeg ved ikke, hvorfor jeg troede det. Nej, nederen. Vi skal i hvert fald lige tage nogle ekstra mål af huset, som vi skal hen og se, fordi de mål, der står inde på hjemmesiden, det er ikke sådan helt korrekt. Men det bliver mega, mega spændende. Jeg glæder mig virkelig til at se, om det sådan kunne blive til noget, fordi jeg har gjort mig nogle tanker i hovedet og sådan. Men nu må vi lige se, om det sådan kunne blive en realitet. Spændende, spændende, spændende. Der har simpelthen været folk herhjemme og gå rundt i vores hus for at se, om de vil bo her. Er det ikke skørt at tænke på? Der har simpelthen været fremvisning her på huset, og vi har været over at se det andet hus. Jeg har bare ikke lige filmet derfra, fordi det er jo sjovt nok af nogle andres hus. Det føler jeg ikke lige, jeg kan bare dele-agtigt. Men det var vildt interessant. Altså, det er virkelig noget, der skal have en omgang, det vi kiggede på. Det ville være sådan noget med, at man skulle have alt ned og alt ud, og sådan virkelig starte på ny. Og så er der heller ikke sådan lige helt nok kvadratmeter til, hvad vi godt kunne tænke os. Det er kun lige en lille my større end det her, vi har nu. Og grunden til, at vi jo godt kunne tænke os at finde noget andet, det er, fordi vi godt kunne tænke os noget større. Fordi ellers er vi jo sindssygt glade for det her. Så det vil i hvert fald kræve en hel del og en tilbygning og alt muligt. Og det er jo ikke noget, man bare lige gør, føler jeg. Men spændende og interessant, det føler jeg i hvert fald, det er. Men vi er sådan set kun lige hjemme og vende, og så er det jo tirsdag, så det betyder, at vi spiser hos mine forældre i dag, hvor Alma jo er op, så der skal vi altså hen nu. Og så skal jeg nok lige, når vi kommer hjem her i aften, og børnene sover, så skal jeg nok lige få vist jer de ting, jeg har købt i dag ind i byen. Der ligger lige et lille tårn her i de ting, jeg har købt i dag, så jeg tænkte lige hurtigt at vise dem, inden jeg går i seng, fordi nu er klokken nemlig blevet mange, og det er altså sengetid for os. Men det er som sagt en sådan god blandet landhandel, det her. Først og fremmest har jeg købt det her til Alma, fordi hun gerne vil lege prinsesse hele tiden, så jeg tænkte, det var lidt cute. Og jeg ved ikke lige, om jeg nok gemmer det her til en adventsgave eller et eller andet i den stil. Det er jo december herinde, så forfærdeligt længe faktisk. Så det har jeg i hvert fald fundet til en endelig normal i dag. Så har jeg købt lidt forskellige ting til Caro, fordi jeg tænkte, jeg ville sådan en lille kurv-agtig. Så jeg købte den her som den ene ting, og det er fordi Caro hun rejser lige afsted, og hun skal til Bali og sådan noget. Så jeg tænkte, det var godt med sådan en fodmaske, når nu man skal rende i sandaler. Til hende har jeg også købt noget julesko, fordi hun altså også skal være væk hen over julen. Så det skal man også have. Så skal man have nogle forskellige chokolader med sådan rigtig matcha og mælk i. Så det skal man selvfølgelig også have. Og så denne her med noget marcipan. Så jeg har købt en lille gave her i. Det er noget Charlotte Tilbury. Det er jo lige kommet til Danmark. Det skal hun have noget af. Så købte jeg den her til Alma, som hun også skal have til december først. Og så fandt jeg jo den her. Den blev simpelthen nødt til at prøve. Jeg kiggede efter den, dengang jeg var gravid, fordi jeg tænkte, det kunne være nice der. Men nu fandt jeg den altså til 197 kroner. Jeg synes faktisk er en god pris for sådan et her. Jeg ved så ikke lige, hvad målene på det er. Om jeg overhovedet sådan kan ligge godt. 130, ja. Det er måske lidt lille, men jeg tror altså, det kan noget. Jeg fandt altså også denne her, som jeg håber er sådan lidt blødere, fordi jeg kan godt lide at lave mit hår med sådan her hen over natten. Så jeg håber seriøst, den her den kan noget. Den var også meget mere pricey, end hvad jeg ellers har. Jeg tror, den koster sådan noget 200 kroner. Men ja, den må jeg lige få testet. Fandt jeg også denne her, også fra Charlotte Tilbury. Og det her, det er bare en læbestift og en lip liner, jeg har hørt så godt om. Og så i denne her farve, den så i hvert fald bare vildt pæn ud, så det må jeg lige teste, det sådan en lille mini-kit. Fandt jeg altså også denne her til Caro, sådan en UV-halløj, man kan spraye over sin makeup. Jeg tror dog ikke, hun kommer til at bruge så meget makeup, når hun er væk, men jeg føler, den er god at have. Jeg tænker også, man kan bruge den, om man har makeup på eller ej. Og så købte jeg altså lige sådan en lille rejsestørrelse af en makeup-fjerner til hende. Så det var sådan set det, jeg skal nok lige have fundet noget mere, men det var i hvert fald bare lige det, jeg har fundet til hende her i dag. We'll be right back.